kulturskole har vi et nyt fag. Det hedder lyd og kreativitet. Det er svært at forklare, hvad det her fag går ud på, da det er nyt. Det er en blanding af lyd og kreativitet. Vi har lavet mange forskellige ting i løbet af året. Vi startede med at lave vores egne instrumenter. Her har vi en cigarkasse. Vi har været ude for at rode i jorden. Så samler vi ind på de her cigarkasser. Her har vi en netstrang guitar. Altså, det lyder jo super sejt, ikke? Men hvordan lyder de? Kulturskoles hjemmeside. Det er lige meget, hvilken skole du går på, og du kan tilmelde dig hele året rundt.